Jeg hedder Peter Ingemann, og jeg har skrevet bogen Ingemandsland. Jeg håber, hvis man læser bogen, at man også siger, at jeg ikke er alene. Og hvis man tænker, at der er i hvert fald ikke nogen, der er så skøre som min far eller mor, eller lige så stor en misbruger som min far eller mor. Jo, det er der. Bare se den her bog. Der er nogen, der er lige så tosset og lige så fordrukne i perioder. Jeg har skrevet den her bog for at sige, at selvom man vokser op i et hjem med en misbruger, og der er, mener man, cirka 400.000 danskere, der drikker for meget, og nogle af dem drikker rigtig meget, så kan man kan godt komme ud på den anden side. Man kan godt få et godt liv, til trods for, at man har haft en far eller en mor, som har drukket fuldstændig sindssygt. Jeg har oplevet allerede tidligt i min barndom nogle meget, meget dramatiske ting. Jeg var ved at blive sprunget i luften som 3-årig. Jeg har oplevet, at hvor vi andre spiste havregryn med mælk, så drak min far vodka med skummemælk. Det var hans yndlingsdrik, når det skulle gå stærkt, og det ikke gjorde for ondt i maven. Jeg har oplevet rigtig, rigtig mange dårlige ting, men jeg har også oplevet rigtig, rigtig mange gode ting. Jeg var min fars allernærmest fortrolige, og han var min. Han var min allerbedste ven. Det er der ikke ret mange, der kan sige om deres forældre. Vi havde i hans ædru periode, og dem var der heldigvis flest af, så havde vi et fortrolighedsforhold og et ligeværdigt forhold, som jeg aldrig har oplevet med nogen andre, hverken før eller siden. Så den her bog er ikke skrevet som et opgør med min far, eller pege en finger af min far. Det er ligesom en kærlighedserklæring til min far. Fordi han er årsagen til det, jeg er i dag. Men der var mange ting, jeg godt kunne have været foruden.